I programmet her skal vi følge 2. 9. klasses elever, der skal til folkeskolens afgangsprøve i historie. Vi skal følge den mundtlige prøve på nærmeste hold. Optagelserne er autentiske og uredigerede, så læg godt mærke til, hvordan eleverne takler situationen. Det er vigtigt at vide, for man kan svare på de her spørgsmål. Ja. Så jeg vil starte med at fortælle om, hvad trekantshandlen er eller var, og hvordan det blev til, og hvordan det sluttede. Trekantshandlen, det startede med merkantilismen. Der vil være mange både gode og dårlige episoder, som du kan lære af, når du selv sidder ved det grønne bord, som i øvrigt ikke altid er grønt. Vi får ekstraordinært lov til at overvære lærer og censors bedømmelse af eleverne, deres votering. Læg godt mærke til, hvad de lægger vægt på. Også det kan give dig gode råd, som du kan bruge, når det bliver din tur. For at få mest muligt ud af programmet, skal du selv være aktiv. Det er vigtigt, at du har forberedt dig, som om det var dig, der skulle op. Og det er vigtigt, at de først ser lærer og censors votering, når I har diskuteret elevens præstation. Og måske perspektiverer den til i dag, at vi stadigvæk synes, at vi har nogle andenrangsmennesker.